Hej alle sammen og velkommen til min kanal. Jeg har virkelig været langt væk fra min kanal, fordi jeg har bare totalt glemt mit login. Så det fik jeg fikset. Og nu er jeg tilbage med min veninde Liva. Hun er med i min video i dag. Så Liva, du skal da komme lidt længere ind. Ja, hun er med i min video i dag til hvad vi skal gøre, eller vi skal lave. Who's more likely to? Og det er for at gøre, at man har nogle spørgsmål, og så, ja, I kan faktisk bare se det, så har man så nogle skilte som Begge og Liva og Marie. Jeg hedder jo Marie, og hun hedder Liva, og vi er begge to Begge. Så lad os komme i gang. Ja, og vi har spørgsmålet her. Så det første spørgsmål. Hvem er sjovest? 3, 2, 1, nu. Altså, jeg har sagt Liva. Jeg har sagt Begge. Okay. Måske spørge, hvorfor man har valgt? Nej, overhovedet ikke. Okay, hvem er så sejest? Jeg skal lige finde den. 3, 2, 1, nu. Jeg har sagt Marie. Jeg har sagt Marie. Der var vi ret enige. Ja, Det er bare fordi Marie, hun er sej. Ej, tusind tak. Det ved I alle sammen. Okay, hvem er så sødest? 3, 2, 1, nu. Jeg sagde Begge. Det har jeg også. Yay! Vi er begge to mega søde. Okay. Hvem er flottest? Jeg har. Så skal jeg... Ej, jeg kan bare ikke finde den. Der. 1, 2, 3, nu. Jeg sagde Begge. Jeg har sagt Marie. Tak, Liva. Okay. Hvem er mest sporty? Vi finder den. 3, 2, 1, nu. Marie. Ja, der var vi også en. Vi er ret gode til at være enige. Jeg går til 3 sport på samme tid, så det er fint nok. Ja. Jeg faktisk tage godt 4. Jeg går ikke til sport overhovedet. Sjovt og smult så. Hvem er mest slikglad? Jeg har allerede min. Ja. 3, 2, 1, nu. Liva. Ja, Liva. Liva, hun er verdens mest slikglade person i hele verden. Hun spiser slik hele tiden. Hun er så grådig. Jeg drak faktisk en 2 liter sodavand og en plade chokolade, før du kommer og henter mig. Hun er så grådig. Jeg kan aldrig dele noget med hende. Ja. Jeg deler aldrig noget med dig, fordi du spiser det hele. Du spiser altid det hele. Okay. Efter 5 minutter. Hvem er mest et dyremenneske? Den skal jeg lige tykke lidt på. Der vil jeg nok sige den her. 3, 2, 1. Marie. Jeg siger Begge. Siger du Begge? Ja. Jeg elsker dyr. Ja, så kender du mig ikke mere. Okay, nu er vi ikke venner mere, Liva. Farvel, vi er ikke venner mere. Farvel, hej. Vi er ikke venner mere. Gå væk. Vi er ikke venner mere. Du vælter mig! Ja, gå væk. Så der er bare kravle af. Nu er mig og Liva ikke venner mere. Nu laver jeg bare resten selv. Hvem har det flotteste værelse? 3, 2, 1, nu. Marie. Hej, jeg sagde. Okay. Hvem er højst? 1, 2, 3, nu. Jeg sagde Begge. Jeg sagde Marie. Du skal gå, du er ikke med i min video. Det ved du også godt, for vi er ikke venner mere. Venner ikke med i hendes video. Hele mit liv, det går til dyr. Og det burde du vide. Hvem har haft flest kærester? 3, 2, 1, nu. Liva. Ja. Jeg sagde, du ikke var med mere. Så Okay, hvem er den mest dyreglade person? Nå, du må godt komme med. Okay, den sidste, men ikke mindst overhovedet. Hvem flirter mest? 3, 2, 1, nu. Marie. Liva. Marie flirter mest. Jeg flirter mest. Liva. Marie Jeg flirter med min kæreste. Ja, okay, skal vi så sige... Det kan jeg godt. Okay. 3, 2, 1, nu. Så går vi til Begge. Desværre. Men I ved jo alle sammen godt, jeg flirter mest.
du kun gæst. Okay, du kun gæst. Så vi ses